Lægemidler produceres under GMP, Good Manufacturing Practice, eller god fremstillingspraksis, som vi siger det på dansk. Og GMP skal sikre, at lægemidlerne bliver fremstillet til den rette kvalitet. Men hvad er GMP? Følg med her og lær lidt mere om principperne i GMP. GMP er, at man sikrer en korrekt og ensartet fremstilling af lægemidler. Så en virksomhed skal altså have et system til at sikre GMP og styre kvaliteten. Både ved at vurdere risici i ens fremstilling og ved at lave undersøgelser, hvis der er sket fejl. Virksomheden skal også have styr på personalet. De skal være uddannet, og de skal være trænet i de specifikke arbejdsopgaver. Udover det skal der være styr på hygiejne og adfærd. Man skal vide, hvordan man skal klædes på, hvordan man vasker hænder og hvordan man opfører sig på de rene områder. Der skal være styr på lokaler og udstyr, altså ens facilitet. Man skal bevise, at de er egnet til den fremstilling, man skal lave. Det gør man ved at kvalificere lokaler og udstyr og ved at sørge for, at de er vedligeholdte, så de er klar til drift. Udover det skal der selvfølgelig sørge for, at der bliver gjort rent, så der ikke kan ske en kontaminering fra et produkt til et andet produkt eller med snavs på produktionsområdet. Det hele skal også dokumenteres, og det betyder, at der er procedurer og standarder for alle aktiviteter, og at der er sporbarhed til, hvad vi har gjort. Det kan både være på papir, hvor vi skriver det ned i hånden, eller i elektroniske systemer, hvor vi taster det ind på en computer. I vores produktion skal vi bruge godkendte råvarer. De skal købes hjem fra godkendte leverandører, vi modtager og tester dem og frigiver dem til brug. I vores produktion bruger vi en valideret proces, så vi har bevist, at processen er egnet til at levere et ensartet kvalitetsprodukt, hver gang vi producerer. Undervejs i produktionen tager vi proceskontroller, hvor vi tager prøver ud og vurderer kvaliteten. Når lægemidlet er færdigt, tester vi kvaliteten igen, og det skal gerne bekræfte os i, at vi har fremstillet en god kvalitet. Baseret på det og vores dokumentation kan vi frigive lægemidlet til brug. Så alt det her, det er altså noget, som virksomheder skal opfylde, når de fremstiller lægemidler under GMP. Og det er altså også det, du vil lære, når du kommer på kursus på Pharmakon. Så vi ses!